Der var engang en sød lille pige, der hed Rødhætte. Og det var fordi, hun altid bar en hætte af rødt fløjl over sit blonde hår. En morgen kaldte hendes mor på hende. Rødhætte, kom lige og hent den her kurv. Der er en kage i og en flaske vin. Ja, og ved du hvad, så skal du lige løbe hen til bedstemor med den. Kan du det? Hun er syg og svag, og hun vil blive så glad for den. Ja, mor. Jeg skal straks løbe. Jeg kan godt lide at besøge bedstemor. Og her om formiddagen er der så smukt ude i skoven. Fuglene synger, og dukken ligger som et glitrende tæppe på græsset, og ved buskadserne står roserne med fuldt udsprungne blomsterkroner. Ja, jeg tror, at jeg vil plukke en buket af dem til bedstemor. Ja, min lille skat, gør du det, men pas på, at du ikke kommer væk fra vejen, lille rødhætte. Ja, mor, det skal jeg nok love dig. Og pas nu på ulven. Der tog lille rødhætte kurven og løb afsted. Som hun nu kom ud i skoven og så solstrålerne falde så lysende og klark ned gennem løvet, tænkte hun. Hvor jeg er frisk og grønt herude. Og der står klokkeblomster. Dem vil jeg plukke til bedstemor. Hun kan jo ikke sådan gå ud og kigge på dem. En lille bitte smule vil jeg vel nok gå væk fra vejen. Kan man ikke det? Derhenne ved bækken står de allerflotteste. Dem vil jeg plukke. Hvor vil bedstemor blive glad. Og derhen under buskene og lidt længere ind i skoven. Jamen, der står jo mange, mange flere. Dem må jeg også have plukket. Der løb lille rødhætte længere væk fra vejen, og dybere og dybere ind i skoven. Hun hoppede og sprang og sang og frydede sig over blomsterne, så hun kom længere og længere ind i den store, store skov. Da mødte hun ulven. Men da hun ikke vidste, hvad det var for et grumt og listigt dyr, sagde hun venligt. Godmorgen, pelsklædte mørke herre. Godmorgen, lille rødhætte. Hvorhen så tidligt på formiddagen? Hen til min bedstemor. Og hvad har du så i kurven, lille ven? Jeg har en buket klokkeblomster, en flaske vin og en kage. Det skal bedstemor have. Du kan tro, hun bliver glad. Sig mig, lille rødhætte, hvor bor din bedstemor egentlig? Er der langt derhen? Nej da, kun en halv times tid langs bækken der. Så kommer man til tre store egetræer, og lige under dem ligger bedstemors hus. Man kan sagtens finde det, for lige uden for lågen står der et stort hasselnødetræ. Skal vi ikke følge sig? Det er da hyggeligt at være to, ikke? Det vil jeg ellers gerne, kan du tro. Men jeg skal altså lige noget. Det haster så enormt, så. Farvel, lille rødhætte. Så rendte ulven alt, hvad rammer og tøj kunne holde langs bækken til de tre store egetræer. Dens øjne funklede grusomt, og den tænkte. Den ordnede jeg vel nok fint. Nu ved jeg, hvor bedstemor bor. Lige ud langs bækken, og der er det lille hus. Mine ben er jo 7 gange så hurtigt som den lille rødhættes, så jeg kom først. Ja, lad mig nu se. Nemlig, først æder jeg den gamle, og når så den lille rødhætte dukker. En dejlig dessert. Sig en mundfuld. Ulven sneg sig hen til det lille hus under egetræerne og bankede på. Og så råbte han med forandret stemme. Bedstemor, luk op. Jamen, hvem er det?
Det er da mig, lille rødhætte. Jeg har en kage med til dig. Og en dejlig flaske vin. Luk nu op. Jamen, jeg kan ikke stå op, lille barn. Jeg er alt for svag. Skub du selv slåen fra at komme ind. Da stormede ulven ind, lige hen til sengen, og slugte bedstemoren i en mundfuld og slikkede sig om munden. Sikke en lækker bid, den kone. Og nu skal den lille rigtig nok smage. Og for hun ikke skal ane uro og genkende mig, tager jeg nu bedstemorens kyse på og trækker hendes hvide sokker over mine sorte poter og putter mig godt lige midt i sengen. Oho, her ligger man sandelig varmt og blødt. Det er noget andet end skovbunden, og nu skal det gøre gas med en lille el på øjet. Nå ja, nej, det går vist ikke. Jeg hører jo skridt uden for døren. Det må da være den lille rødhætte. Bedstemor, luk op, det er din lille rødhætte. Gå bare lige ind, mit søde barn. Godmorgen, søde bedstemor. Du kan tro, at jeg har noget godt med til dig. Se, en kage og en flaske vin. Og se, blomster. Men hvor ser du dog ud? Sikke et sort ansigt, du har. Og bedstemor, hvorfor har du så store ører? Det er, fordi jeg bedre kan høre dig. Jamen, bedstemor, hvorfor har du så skrækkeligt store øjne? Det er for bedre at kunne se dig. Jamen, bedstemor, jeg bliver så bange. Hvorfor har du sådan en kæmpe stor mund? Det er, fordi jeg bedre kan æde dig. Ulven sprang som et lyn ud af sengen, greb rødhætte og åd hende i én mundfuld. Så lagde den sig af dig og faldt i søvn med en snorken, der rungede igennem hele skoven. I dette øjeblik kom en jæger forbi bedstemorens hus, og han tænkte ved sig selv. Jeg skal ellers love for, at den gamle dame får snorket noget. Besynderligt. Jeg må vist lige kigge ind og se, om der skulle være noget i vejen med hende. I kan sikkert regne ud, hvor bestyrtet jægeren blev, da han kom ind i den lille stue og så ulven ligge der i sengen. Dog, han fattede sig hurtigt og sagde: Nå da, dit ulvebæst, din røver, din bandit. Her har du altså snedet dig ind, og man kan nok regne ud, hvad du har lavet af gale streger. Det kan man se på din opsvulmede mave. Du har et bedstemoren. Er det da ikke nok at hugge høns og kyllinger fra bønderne og dræbe dyr? Skal du nu også forgribe dig på mennesker? Grovæder! Men det skal vi nu nok få sat en stopper for. Ja, med min store jagtkniv skal jeg nu 1, 2, 3 få snittet maven op på dig. Ja, sådan, ja. Da jægeren nu havde sprættet maven op på ulven og kiggede ind i den, ja, så blev han meget forundret. Jamen, hvordan er det nu muligt? Der kommer jo en lille rødhætte til syne. Det må da være rødhætte. Ja, jeg så hende da forresten godt nok løbe afsted gennem skoven her til morgen. Nå, men så må vi nok være forsigtigere med at snitte videre. Måske kan jeg endnu redde hende. Halløj, rødhætte. Kan du høre mig? Er du stadig levende? Ja, kære jæger, men hurtigt skal jeg videre. Bedstemor er stadig derinde. Skynd dig, hjælp også hende ud. Straks, lille ven. Men mens jeg gør det, så løber du ud og henter nogle kampsten. Tag dem lige så tunge, du kan slæbe. Hurtigt løb den lille rødhætte ud til brønden, hvor de store sten lå, og slæbte 5 af de største, hun kunne bære, ind i det lille hus til jægeren. Se, her, lille rødhætte. Din bedstemor ligger af dig i sin seng. Helt
uskadt. Så glupsk har ulven slupt hende. Og ræk mig så lige de sten der. Dem putter vi ind i ulvens tomme mavesæk. Det er den rigtig godt af. Sådan der, ja. Nu ind med dem. Sådan, ja. Og så syr vi atter maveskillet sammen på den, for at stenene ikke skal falde ud igen. Netop som jægeren var færdig med at rimpe ulvens maveskin sammen, kunne han mærke, at ulven var ved at vågne. Hurtigt fik han bedstemoren, lille rødhætte og sig selv gemt i køkkenet, hvorfra de kiggede ind på ulven i sengen gennem dørsprækken. Hvor er jeg dog tung i maven. Det kommer da af så meget. Min hals er tør som bunden af et papegøjebur. Jeg tror lige, jeg lister ud og får mig en tår vand. Men ude ved brønden måtte ulven bøje sig så langt ned for at få tungen i vandet, at de store sten væltede fremad i maven på den. Så den fik overbalance og styrtede på hovedet ned i brønden. Og de store sten i dens mave forhindrede den i at svømme, og den druknede ynkeligt. Men inde i huset jublede alle tre og fejrede begivenheden med at dele den dejlige kage og den livlige flaske vin. Mens de spiste, kiggede de på klokkeblomsterne og glædede sig over deres skønne farver. Dog mest bedstemoren, til hun havde i lang tid jo ikke haft lejlighed til at være ude og kigge på blomster. Pragtfuld sommermorgen sad en lille skrædder i sit værksted ved det åbne vindue og syede misfornøjet på en frakke. Han kiggede hele tiden ud af vinduet, så det kunne jo ikke undre nogen, at syningen blev både vind og skæv. Og skrædderen ærgede sig højlydt. Den nål, den må være forhekset, og tråden er stiv og genstridig. Nu skal jeg til at pille det hele op igen. Nej, jeg gider altså ikke mere. Blomme marmelade til sig. Ja, hvad nu det? Hvad hører jeg? Sikkert livligt, det klinger ind i mit øre og gennem det åbne vindue. Pragtfuld blomme marmelade til sig. Blomme marmelade til sig. Hør I gode folk. Det her er lækkert og sødt og billigt. Blomme marmelade til sig. Jamen, altså blomme marmelade sødt, ja. Og billigt. Ja, hvor er jeg sulten. Nej, jeg må altså have noget af det der. Jeg må hellere kigge ud af vinduet og roe efter madammen. Halløj, kræmmerkone. Stig op af mine tre trappetrin. Så kan du komme af med noget af din blomme marmelade. Godmorgen, kære frue. Kom her med dine krukker. Ja, fint, lille skrædder. Hvor mange pund skal det være? Jo. Men først vil jeg nu lige snuse til dine varer. Til hver eneste krukke, kan jeg godt sige dig. Nå. Det er min tro ikke nødvendigt. Der er det samme i dem alle tre. Nå. Ja, den her, den lugter nu altså bedst. Giv mig, lad mig lige se. Jeg skal bare have 10 gram. Hvad har? 10 gram? Først kravler jeg op af den fordømte trappe. Og så stikker du din skræddersnude ned i mine krukker, og så køber du kun 10 gram. Sådan en fedtet lappeskrædder. Jamen dog. Hvorfor så fortørnet, kære frue? Hvorfor vil du ikke sælge til mig? Se, her er en skilling. Ja, det kan du kun få et fingerbøl for. Tusind tak. Det er som nok slag til mig. Intet under, at du er så vindtør. Din lille tråde sutter, lappeskrædder, nålefægter. Nu skærer jeg mig en ordentlig humpel brød og smører blommemarmelade på. Det vil give mig kraft og styrke. Og dog, jeg vil dog lige være færdig med den dumme frakke.
og så skal det vel nok smage. Nu syede skrædderen så hurtigt han kunne, og lavede af fryd og utålmodighed længere og længere sten. Men den søde duft af blommemarmeladen frydede ikke alene skrædderens næse. Nej, også fluerne lugtede den, og kom i store sværme fra hele huset og slog sig muntert ned på marmelademaden. Hvad for noget? Sådan nogle små marmeladetyve. Kan I så høre, hva'? Ja. Bliver I lige så stille siddende, hva'? Vent I bare. Med denne her lap skal jeg klaske jer til døde. Nå, hvor mange mon jeg fik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nej, det må jeg nok sige. 7 i et slag. Hvor må jeg være dygtig? Hi. Det må jeg ud og fortælle i hele byen. I hele landet. Tænk, 7 i et slag. Men før jeg drejer afsted, så er der lige noget, jeg må have ordnet. Åh, skidt med det gamle bløde ost. Den tager jeg med. Og så skal jeg lige have syet mig et bælte. Og der skal stå broderet 7 i et slag. Og så gik den lille skrædder ud igennem byporten, lige frem efter sin spidse næse. Pludselig hørte han fra et buskads en forskrækkelig pippen. Han bøjede sig ned og fik øje på en lille fugl, der sad fastklemt mellem kvistene. Nå, er det dig, din lille skrighals? Du kommer forresten meget tilpas. Dig putter jeg ned i tasken til osten. Jeg har en fornemmelse af, at du kan blive mig til nytte undervejs. På skridtede den lille skrædder lystigt fløjtende videre hen ad vejen og kom til et højt bjerg. Oppe på den øverste top sad en mægtig stor kæmpe. Han rullede med øjnene, der var så store som møllestene, og grinede larmende. Se der! En dværg! Hvad sidder der til at drive efter? Hvad vil du, din lille gnom? Jeg skal ud og se på verden sådan helt på mor og få. Tager du med mig ud på verden, så kan vi to sammen stå. Hvad for noget? Nej, nu må jeg grine mig for der. Så sådan en pibestilk af en menneskemyre. Ja, pibestilk eller ikke. Se, hvad der står på mit bælte. Nå, men du kan måske ikke læse, hvad? Syv. I et slag, syv i et slag, din græshoppe, det ser du heksen hugge mig ikke ud til at kunne præstere. Men, vent et øjeblik, hvis vi jeg skal gå med dig, så må vi prøve kræfter. Ja, som du vil. Godt nok, se her, denne store sten knuger jeg så kraftigt, at vandet driver ud af den. Nå, hvad siger du så? Nå, ikke andet. Så, nu må jeg have fat i osten. Se lige her, kæmpe. Hvis det ikke er andet, det kommer an på, kan du så se, hvor vandet plasker ud af min sten? Åh, min sanden. Ja, så kan du sige, hvad mandfolk jeg er. Ja, jeg vil stille dig på en prøve til, for at se dine kræfter. Denne gang skal vi se, hvem af os, der er bedst til at kaste. Pas nu på. Denne sten her kaster jeg så højt op, at du ikke mere kan se den. Helt op i skyerne. Ikke så ringe. Ikke så ringe. Endnu en gang greb skrædderen ned i sin taske og fik fat i den lille fugl og hviskede til den. Flyv så, lille fugl.
flyv helt op under skyerne og kom ikke tilbage. Se så her, Nolle, hopla! Er du forbavset, hva? Min sten fløj så højt op, at den slet ikke kan finde tilbage. Kan du slå den? Ja, det må man sige. Kaste kan du, min tro. Men nu vil jeg se, om du også kan bære noget virkelig tungt. Straks flåede kæmpen et egetræ op af jorden og svang stammen op på sine skuldre. Den lille skrædder foretog et rejehop op i grenene, hvor han satte sig maligt til rette. Og fløjtede en munter melodi. Jeg kan ikke slæbe mere, kammerat. Tre skridt til, og jeg lader stammen falde. Ups, så må jeg vist lige komme af en fart. Og opføre mig, som om jeg havde slæbt træet. Nå, kæmpe, er du allerede træt? Din store, tykke kal kan du ikke engang bære sådan en smule egetræ. Lige så lidt som et tændstik. Din græshoppe. Gudet må vide, hvor du får dine kræfter fra. Men kom nu her, min bitte ven. Oven på disse anstrengelser må vi have noget at spise. Helt heroppe i trætoppen er kirsebærene mørkerøde og saftige. Nå, jamen, så bøj lige den kraftigste top hernede. Tak. Værsgo. Hold så fast og spis. Men den tynde skrædder var alt for let til at kunne holde trætoppen nede. Så da kæmpen slap, rettede toppen sig op igen, og den lille skrædder fik sig en ordentlig flyvetur. Men vip som han var, kom han uskadt ned på begge ben. Puh, har du ikke engang kræfter nok til at holde den slatne trætoppe? Ja, det er ikke kræfter, jeg mangler. Nej, tværtimod. Jeg har faktisk alt for mange. Jeg fik sådan en ubetvingelig lyst til at hoppe over træet. Gør du det efter mig? Kan du gøre det? Tør du? Jeg hænger fast. Nej, nu falder jeg. Ja, lille kæmpe. Det kommer da, jeg skulle vise sig. Du har ordentligt reddet dig på facaden, hva? Det må jeg nok sige. Men sig mig, hvor bor du egentlig? Da du er sådan en tapper karl, så vil jeg vise dig det. Ja, kom. Kæmpen førte nu den lille skrædder ind i sin klippehule. Derinde sad endnu flere kæmper omkring et åbent bål og gnavede af hele stegte okser. Nej, hvor de æder og propper sig. Ja, det undrer mig ikke, at du, kæmpe, ikke kan springe ordentligt. Hold nu din mund. Din pralhals. Der, værsgo. Der er din seng. Sov nu godt. Din græshoppe. Den her seng, den er alt for stor. Den er større end hele min skrædderforretning. Hvordan i alverden skal jeg lille spinkle fyr kunne varme mig i sådan en mægtig seng? Nå, monstruet skulle sluppe det her gedeskin og kravle hen i en lun krog. Ja, det passer bedre til mig. Jeg kan da få lov at sove. Kæmpen kunne ikke sove af ærgelse over at være blevet den lille over for skrædderen. Han vendte og drejede sig, og stønnede og prustede, og kunne ikke finde ro. Jeg kan altså ikke bære, at denne spirvip både springer og kaster og bærer bedre end jeg. Hele verden vil grine sig ihjel over mig. Og nu er det midnatter. Græshoppen sover sødeligt. Jeg vil tage mit kraftigste egespir og gøre op med den lille kæltræ her ved. Hele sengen er splindret. Nu,
har den skrædderstyr ikke mere skulle have sagt. Endelig er jeg fri for ham. Skrædderen grinede smørret nedenunder sit gedeskin henne i krogen. Så sneg han sig uset ud af hulen og gik videre på sin vandring ud i verden. Han skulle imidlertid ikke gå længe, før han kom til kongens palads. Han blev overrasket stående helt stille. Åh, ser man dog et dejligt slot. Det kunne blive vældig godt, om man konge kunne blive, mens man endnu er i live. Ja, jeg vil nu først hvile mig en lille smule, før jeg melder mig ved hoffet. Græsset her, det er ganske blødt. Det er næsten bedre end en seng. Nu lagde skrædderen sig ned, og hvem ved, måske drømte han også noget. Og han mærkede slet ikke, at hoffolkene strømmede til fra alle sider og stod undrende og betragtede ham. Hvad er det, der ligger der? En eller anden spiger vip af en mandsperson. Hvad er det, der står der? Ja. Broderiet på hans bælte. Ja, 7 i et slag. Det må hans majestæt kongen have vidt. Og de løb alt, hvad de kunne op til paladset, og premierministeren berettede for kongen om den sovende mands person i haven. Deres majestæt, der ligger en stor krigshelt og sover ude i deres majestæts yderste majestætiske have. 7 i et slag. 7, deres majestæt. Har man altså fældet? Oho! 7 i et slag. Den mand må jeg se. Lad ham under ingen omstændigheder slippe væk. Vent, jeg vil selv gå med og se ham med mine egne øjne. Så steg kongen ned fra sin trone og spacerede ned til den sovende skrædder. Han satte sig i græsset ved siden af ham og ventede på, at han skulle vågne. Jeg har erfaret, at I er en stor krigshelt. Nå, ja, vel, deres majestæt. Og netop derfor så er jeg jo altså kommet her til Eder for at træde i Eders tjeneste. Jamen, hvor det glæder mig. Kan du slå 7 i et slag? Der skal du være over, general. Men først må jeg bede dig give et bevis for din tapperhed. Javel, deres majestæt. Ude i den dybe skov bor 2 kæmper. Der volde os krumme man for træd. Den vil jeg gerne have slået ihjel. Du kan få 100 fuldbevæbnede krigere til hest med dig. Få dem ryddet af vejen. Kan du klare det? Ja, så skal du få min datter, prinsessen, til hustru. Men, det siger der. Tænk dig godt om. Mange tapre mænd har prøvet og er jammerligt omkommet under forsøget. Nå, det er da egentlig ikke noget at spekulere på. Den, der kan slå 7 i et slag, skulle vi ikke være bange for sådan en sølvto. Og de der 100 krigsmænd til hesten, det får jeg altså ikke brug for. Overhovedet ikke. De bare kæmper, det skal jeg da hurtigt få givet nogen på frakken. Der ligger de for en og snorkende. De er saksen klipper store, men med lidt list og med lidt lempe, kan man ordne en kæmpe eller to. Og jeg er listig som bare pok. Jeg samler lige lommerne fulde af sten og kravler op i det her træ. Ja.
af mig højere op endnu. Ja, her sidder jeg godt. Først smider jeg de mindste sten ned på kæmpernes tykke maver. Bare sådan for at kilde dem lidt. De rører sig overhovedet ikke. De må have nogle større sten. Nå, det er hjælp. Nu er vi ved at vågne. De rører sig overhovedet ikke. De må have nogle større sten. Nå, det er hjælp. Nu er vi ved at vågne. Hvorfor dasker du til mig, kammerat? Hvad? Du skal ikke slå. Det er dig, der begyndte. Myksen, biksen, det var dig. Det skal du få betalt. Du skal have det. Jeg skal krænge dig. Det finder jeg mig. De bankede nu løs på hinanden i et mægtigt raseri. Til sidst flåede de hele træer op af jorden og prylede i den grad løs på hverandre, at de lidt efter lå sten døde på jorden. Mens skrædderen fornøjet kiggede på dem fra sin gren, så hoppede han ned og gav dem nogle gevaldige hug over brystet. Kongen var ikke meget for at holde sit løfte, men skrædderen forlangte at få kongedatteren til ægte. Og det hjalp hverken, at kongen pippede eller kukkede, han måtte af med sin datter. Og oven i købet med det halve kongerige. Efter nogle tids forløb hørte prinsessen sin gemal snakke i søvne. Sig så forfærdeligt, Nål. Ja, og ring mig så sassen. I min særlighed. Hvad er det dog, han mumler? Sig så kom i gang, din dognes ven. Eller jeg skal varme dine rygstykker med mit alenstok. Om morgenen betroede prinsessen sine forældre, hvad hun havde hørt om natten. Mor og far, nu skal I bare høre. Min ægte mand, jamen man tror det ikke, han taler i søvne. Og nu ved jeg, at han aldeles ikke er nogen krigshelt, men en ganske almindelig skrædder. Ja, hvad er det dog for en skandale? Det må vi se at få en ordning på, så diskret som muligt. Hør, min datter. Lad i nat jeres sovekammerdør være ulåst, og mine tjenere vil være udenfor. Og når den skrædderspiger er faldet i søvn, vil de liste ind. Binde og kniple ham og slæbe ham ombord på et skib, der vil føre ham langt til havs og sætte ham i land i et meget fremmed land, ja. Tusind tak, søde, lille, højst ærede far. Men den snu skrædder havde meget fine ører og havde lyttet til samtalen. Om aftenen lagde han sig som sædvanligt til sengs, lod som om han var faldet i søvn, og talte så i søvne således. Ja. Jeg har slået 7 i et slag. Kastet højere, sprunget bedre, og både tungere og byrter end nogen kæmpe. To af hans kammerater og sådan ham, der var jeg slået ihjel. Skulle jeg så være bange for de småfyrer, der står og lurer uden for mit soveværelse? Da kongens tjenere uden for sovekammerdøren hørte skrædderen tale således, blev de overvældet af stor frygt. De rendte deres vej, som om den onde var i hælene på dem. Og ingen vovede sidenhen at sætte sig op mod skrædderen. Altså forblev den lille, tapre skrædder konge, så længe han levede.